Ladies and gentlemen, Q her, Slim her, Trap Miller her. Velkommen til allersidste episode af det her First Grade Mansion, fordi vi har mistet vores hus. Hvordan har vi mistet huset, drenge? Ja, det er simpelthen fordi, at vi har altid kun haft en lejekontrakt i et år på det her dejlige hus. Dem, der ejer det, har boet i Hongkong, og de kommer tilbage, og de skal bruge deres hus igen. Derfor så bliver vi nødt til midlertidigt at flytte til en secret location. Jeg skal nok lave en masse videoer derfra, men jeg fortæller ikke, hvor det er. Og om 6 måneder, så regner vi så med at flytte sammen med en anden YouTuber, også os 3-4 i alt. Og så bliver det et helt andet sted, i et nyt mansion. Og så kommer First Grade Mansion sæson 2. Men i den her sidste video, der vil mig og drengene lige gå rundt og fundere lidt over terrænet. Vi har brugt de sidste siden i mandags på at gøre rent. Skrubbe, skure, flytte to. Altså, der var jo 2 tons møbler, det så jo. Fordi alting skal være perfekt, når lejeren han kommer tilbage, så han kan se, at vi har været nogle gode drenge. Vi ved, at han har set nogle af videoerne, som vi går ud fra, at han tror, at det har været helt smadret. Men vi har gjort det rigtig pænt. Kom med! Kom, min ven! High five it! Det allerførste, jeg kan huske, boys. Det var lige her. Og det var dengang, at der var 2 eller andet ton møbler her. Og vi skulle flytte det alle sammen ind. Hvem hjælper lige mig ud herfra, så vi kan komme i gang? Hvor fanden starter man hen? Ja, bare kom. Det ser sgu godt ud, drenge, det der. For helvede, hvor I kan. Sut, Anders. Jeg kan sut. Hey, det kunne Tiv godt lide, Tiv har flyttet en masse møbler. Det var forfærdeligt. Nå, herover, vi skal lige herover først. For jeg kan nemlig huske noget sjovt, der skete herover. Oh, ja. Og det var jo dengang, at jeg lige skulle spille smart på Trap Millers crosser lige her. Hvor at det hele, det var fandme ved at gå galt. Kæft, det var det, jeg sagde. Jeg skulle ikke sidde bagpå. Det var godt nok, jeg sagde bagpå. Og her er sgu det også. Og på den her, der også minder om, hvor vi skulle hejse den der op, hvor det også var ved at gå galt. Stop! Vi skal herop. Shit! Pas på hegnet. Oh, success is great in the First Grade Mansion! Nogle af de sidste minder, vi lavede, det var her, hvor Slim & M, han fik sit canals. Ja, det var fandme ikke sjovt. Men det blev fandme en god vidt til ham. Ja, yeah, på mine bekostninger. Juhu! Hvad fanden, Lasse, vil du ikke styre den der? Det er ligesom, det plejer i videoen her. Vi har haft rigtig mange forskellige YouTubere til at besøge os. Vi har blandt andet haft Christine og sådan noget. Men her lige ved døren, der har vi haft Tony. Der filmede vi Tony på egen hånd sidste episode, hvor han var ude og lavede musik sammen med os. Hvad fuck? Hvad laver du? Kan jeg komme ind? Hvad laver du? Hvorfor står der pizza gang ude på dig? Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Du er hjemme med mig i Jylland. Kom ind! Ja. Hvad hedder man? Kom derind! Ja, tak. Ej, du stinker. Ja. Nå. Herover i skoven, der har vi lavet nogle andre ting. Armin, han har filmet sin jungle special herude. Det er det gyldne vingetræ. Det er simpelthen kyllingevinger, der vokser på træerne. Rolig, bare rolig. Det skal nok. Hallo. Rolig. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker for den lige nu. Den går lidt ud. Hallo. Ikke kamera. Stille og rolig ned. Okay. Det er angrebet. Og som I kan se, så hænger der stadigvæk der hænger en kyllingevinge der, fordi hvis der er noget, jeg ved om Armin, og jeg har lært om Armin, så er det. Han kan ikke lide at rydde op eller lave fysisk hårdt arbejde. Ej, magter det ikke. Men her, det var her Albert, han kom ud fra skoven. Vi har både haft Anton og Albert, men Albert, han kom her, dengang han var hen og besøge os i hans video. IQ tager den sgu ikke, jeg ved ikke. Det må næsten være det, ikke? Altså, det skulle meget gerne være det, han står ved der. Det ligner sgu da. Gør det ikke det? Men altså, han ved jo godt, jeg kommer i dag, mand. Anders! Så er manden her! Nå, skoene af, det er meget vigtigt. Ja. De prøvede at lave en prank på mig, da jeg kom hjem på arbejde på tidspunkt. Gik mig ikke rigtigt. Jeg skulle op og spise, og så havde jeg glemt 10 i kassen, så sad jeg dernede i 100 og vente. Det var KVQ's idé, og det gik ikke særlig godt. Og Morten, han kunne mærke fugten og varmen igennem det der plastik, og så kunne han se, Tim var der i, inden han åbnede den. Så det må blive en anden gang. Men vi er kommet rigtig langt. Det var bare fordi Tim han svedte så meget i kassen. Det var umuligt at overse, at Tim han var der. Ah, se det store rum. Kan I huske det, man? Det var beautiful.
var sgu beautiful. Men jeg kan huske heroppe i hvert fald. Heroppe. Det var deroppe, vi var over at fjerne edderkoppereder. Anders, er du højt op? Jeg er faktisk højt op, men må vi komme her, så vi kan fjerne det her spindel med? Morten, du skal huske, du gør det, hvis du kan. Jeg kan fandme ikke kramme derude. Nej, det kan jeg ikke lige. For at ligge deroppe på vandret linje, det er fucking nøjeren. Der er, ikke, der er en meter, over en meter imellem, og jeg er ikke, jo, jeg er en meter lang, men jeg kan ikke kravle sådan der. I sagde den her tilstand. Og Morten har vist fået noget rødvin den dag. Jeg har fået noget drik. Det skal man jo have for sådan lørdag. Prøv at se her. En af de eneste ting, vi ikke rigtig har kunne gøre noget ved, det er de her. Og det er simpelthen nogen, der er kommet efter, der er stået en potteplant her. Er der fisme også kommet lort på gulvet efter, der er stået en potteplant? Hvis det er sådan, at I skal have planter i jeres hus, så sørg lige for at... Underskål, lige præcis. Herude i køkkenet, som også er blevet helt clean, alle lammerne er taget ned, alting er flyttet. Der har vi jo lavet... Sushi. Åh, oh, ja, det er rigtigt. Det var fandme godt. Hvordan gjorde du det, mand? Du skal have en effekt helt her. Ja, jeg kan du er helt... Jeg kan ikke lide fisk. Kom her, hen. Ja, New Year's, mand. Du er lige her. Alex er blevet totalt lækker on the floor. Hvem? Alex G.G. og Dustin. Citron. Fanden, har vi lavet spændende ting her? Jeg tror jeg næsten ikke, vi har filmet noget. Det var der, hvor du afslørede mit nummer. Nå, er det rigtigt? Det var lige her. Tim havde været så fræk at smide et lod i, og det blev så tilfældigvis det. Trækker vi så op, og jeg lægger så Tims nummer ud som sådan en lille prank. Det er bare en prank jo. Alting er okay, når det er bare en prank. Ja. Og folk har prøvet alle mulige ting for at få Tim til at tage telefonen og ting med, for Tim til at svare på hans sms. Hey, Shabab her, IQ, nyt nummer. Ja, det skal siges, vi har også været ude og orden have. Morten, han har fandme klippet den her hæk der. Og vi har revet alt det der op for ukrudt. Der har været slået græs her. Mate Miller har været hjælp, og så har Trap Miller også fået slået græs. Jeg slog også græs derom en gang. Det var der, hvor jeg troede, at græslemaskinen den havde elstarter. Nej, den skal den her vej. Nej, run det her. It's a jungle, I'll let him survive. Ude i vores spa-rum, som også er blevet fuldstændig emptied out. Hvad kan I huske hernede fra? Jeg kan huske to ting. Jeg kan huske, du var nede og badede som woman. Yeah. Female eller noget, ikke? Ja. Åh, det er koldt det der. Det er fucking koldt det der. Aaaaah! Sekunder. Der er is, hva'? Ja. Det var... Og så var der abemagi. Det var nemlig lige præcis det. Vi havde en lando og drengene her. De spillede et show inde i Viborg, og så var de ude. Og så havde vi 24 timer, så lavede vi abemagi, video shoot, det hele. Og det var lige oven på en fest, så alle de ting, der er, og der ligger undertøj og sådan noget for nogle piger, der var sådan ting. Så sådan helt real shit. Penge længe længe lando i lando. Penge længe lindings. Vælter rundt og bruger pengene på ingenting. Centrum til Vestegn, fra Vestegn til first grade. Popper panjer i jacuzzi, mens du slipper Earl Grey. Er der overhovedet nogen af jer, der har brugt spadet? Jeg har overhovedet ikke. Ikke nej? Jeg har ikke noget. Morten han har overhovedet ikke brugt spadet. Jeg har gjort sammen, men det var rent i stedet for. Nå ja, man. Se her, hvor lageret engang. Lageret? Vi har slet ikke fortalt dine, hvad der skete med Jesper. Jesper han er desværre gået bort. Nej, det er han ikke. Jesper han er gået til Varde med hele lageret, fordi at det blev simpelthen for stort til, at vi kunne have det her. Det her det er vores lager, og hvor Jesper han står og pakker og sender, og hvis der er folk, der ringer, så svarer vi på det. Alt hele vores first grade business simpelthen. Så Jesper og hele lageret det er flyttet. Jesper flyttede sammen med sin kæreste. Ja, man. Her var det studie, jeg lavede dagens show. Dagens nyheder. Og velkommen til nyhederne. Den første nyhed i dag er meget lokal. Det er nemlig noget, der er sket lige præcis her i Viborg, hvor jeg bor. Og de har simpelthen konstateret, at drikkevandet er farligt. Og derfor så skal man ikke drikke af vandhanen her i Viborg. Og det er selvfølgelig ikke så godt. Man kan sige, at jeg havde ikke regnet med det. Så har vi sgu studiet. Studio. Det var her Morten, hvor du sad en masse hits. Load it, you know it, we're selling, we're packing it, bass. Hey, Blazer Armin er i studio! Hey! Vi har måske lavet 10 demoer eller sådan noget hernede overskyggen. Og de er ikke kommet ud endnu. Vi ved godt, at der snart skal komme noget musik, men tro mig, vi arbejder. Vores hustrold. Det er sgu godt, det der tolle! Hehe. Tims room. Og Tims første video. Åh oh, ja, Tims første video blev lavet herinde. Oh. Prøv at kigge til siden. Morten, han lavede en prank for Tim herinde. McCrow prank. McCrow prank. Stink bomb prank, yes.
give et lille tip. Dufter det ikke godt? Fuck. Hvad dufter det af, Tim? Fisk. Fisk? Jeg hader fisk. Så skulle komme ovenpå. Mit gamle værelse er gået tilbage med at få et bord her. Hvad fanden har vi lavet herinde? Vi lavede også en tip. Den video, hvor jeg snakker om mine balls, så lavede herinde. Det der sker, det er at kan I se, hvad det her er? Det her, det er sådan noget. Og så ligger der og så ligger der to her. Okay, det er meget, meget, meget svært at tegne det her, faktisk. Ja, men sådan er det, Morten. Det er et medicinsk indgreb. Og jeg er blevet okay igen. Jeg havde lige en uge på ikke-vandreben. Men alt er godt. Nå, drenge, skal vi gå ind på det sidste værelse? Sidste rum. Hey, Morten, yeah! Det her, det er Jespers gamle værelse. Det med walk-in-closetet her. Og toilettet her. Vi glemte faktisk også at sige noget, når vi har lavet Dare Mansion. Ja, det var det her toilet her, som Lord the Christian, han slikkede den sidste dag. Og til sidst, vores fantastiske tarmaltan. Balcony. Baghaven her. Herude har vi bare været hver eneste aldrig i dag. Ingen dage. Aldrig har vi været herude. Nej, det har vi faktisk heller ikke. Vi har lavet vores vokalboks om til en blomsterkasse, fordi vi kunne ikke have alle tingene i vores nye hus. Så derfor så har vi flyttet cirka 60% af det ud til opbevaring, og så er det resten kommet med. Men det var ikke alt, der kunne være der, for det er selvfølgelig ikke så stort hus der, det var 360 kvadratmeter. Nå, men drenge, så er vi simpelthen færdige med at gå rundt og tage tilbageblik på, hvad vi har oplevet her. Det har været ekstremt at bo her. Vi har boet med vores bedste homies. Det har været nyt og udfordrende. Vi har prøvet, hvordan det er at leve the dream, I guess, sin studiekollektiv. For mig har det altid været en af mine drømme i hvert fald. Ja, det har det også for mig. Ja, jeg godt lige. Jeg hørte snakke om the fucking mansion. Yeah. And we got it, and now it's gone. So, we gotta find a new one. Yep, skal jeg få en ny one. Men det sidste, vi skal, det er, vi skal lige nævne tre ting, vi har lært. Hvem er det? Det er i hvert fald ikke nemt. Det har vi lært. Hvad har vi lært, Morten? Der er sgu mange ting, som ens forældre gør, man ikke tænker over normalt. Ja, som? Gør rent af deres tøj, køber ind. Whatever you can imagine, aha, you will do. Det der med at nemlig lige præcis at handle ind alt jo. Toiletpapir, sæbe, ting. Der er så meget, altså det tager lang tid, og man skal hele tiden afsted. Det er et stort ansvar. Betal alle regninger er vel også noget, ja, man har lært på en eller anden mærkelig måde. Men i hvert fald én ting. Så har vi lært at elske. Åh, ja, Tim. Tim har lært at elske. Jamen, jeg elsker jo. Jamen, jeg skal komme med dig, bro. Tak. Og dig, bro. Tak. Det er dyrt at bo ude. I skal være glade for, at I bor hjemme, for det er fandme med at nyde, mens man kan. Nyde så længe det varer, ja. Ja, for helvede. Ja. Og vi har penge op også. Man kan fandme hurtigt få brugt hele sin opsparing. Ej. Man kan bare lave en ny opsparing, jo. Jeg lærte, hvordan et fyr virker, men det er ikke så spændende. Et fyr eller en fyr? En fyr virker rigtig godt. Har du holdt fest, Morten? Hold fest! Det har vi sgu alle sammen. Ja, det er rigtigt. Vi har lært nogle mennesker at kende i hvert fald i Viborg. Vi har været lidt i byen. Det kan man ikke andet end at indrømme, at det er sgu nok sket. Ja, men i hvert fald, vi har haft det for fedt. Vi håber, I vil følge med i sæson 2, når vi tager en anden YouTuber med. Gæt, hvem det er. Skriv det i kommentaren nedenunder. Husk at flække et like. Og så er vi sikre på, at i hvert fald, at vi ved, at vi skal lave mere First Grade Mansion. Yep. Farvel, drenge! Well. Hej, hej! Lappe, hvor er du? Jeg har ikke. Get over yourself.